Vi byder jer hermed velkommen til vores webinar om sikker dialog i e-Boks via NetShare. Mit navn er Finn Jeppesen, og jeg glæder mig til at fortælle jer om denne fantastiske mulighed for at give kunderne en effektiv og positiv oplevelse, når I kommunikerer med dem. Allerførst agendaen for præsentationen. Vi gennemgår kort, hvad NetShare og e-Boks er for nogle størrelser. Herefter en introduktion til sikker dialog i e-Boks, herunder en gennemgang af nogle brugsscenarier, og til sidst en afrunding. Præsentationen varer ca. 10 minutter. Vores NetShare-løsning tilbyder en meget simpel måde for jer at kommunikere digitalt via e-Boks med f.eks. jeres kunder. Uanset om det er privatpersoner eller virksomheder, om det er i Danmark, Sverige eller Norge. Al kommunikation sker 100% sikkert og krypteret, og I har altid 100% kontrol med status på de dokumenter, som I har afsendt. e-Boks er i dag en kommunikationsplatform, hvor I som virksomhed også har mulighed for at gå i dialog med kunder, bede dem underskrive med NemID eller betale, også i realtid. Hvis jeres kunder ikke har givet samtykke til e-Boks, så er NetShare også i stand til at printe jeres breve og sende dem med PostNord. Vi mener, at I som virksomhed kan benytte NetShare og e-Boks i mange forskellige sammenhænge, internt som eksternt. Kundekommunikation er naturligvis det mest oplagte, men vi er sikre på, at en række interne processer også egner sig til e-Boks, f.eks. i HR eller i indkøb. e-Boks er kendt af de fleste af os, og de har over tid formået at placere sig som et af de allerstærkeste brands i Danmark. Det her det er e-Boks i tal. Og det, som vi mener er særdeles vigtigt for jer at vide som virksomhed, det er, at flertallet af jeres kunder læser e-Boks-dokumenter på deres mobiltelefon i e-Boks-appen. Tallet øverst i midterste kolonne viser, at 67% af alle brugere åbner e-Boks-dokumenter på en mobilplatform. Det vil sige, at langt de fleste af jeres kunder har øjeblikkelig adgang til det, I sender til e-Boks, hvilket åbner en masse nye muligheder i forhold til gammeldags print og e-mail. Det er i dag vel blevet mere eller mindre en almindelig forventning, at kunder kan kommunikere digitalt med virksomheder, som de handler med. Og en lang række forhold betyder også, at digital kommunikation med kunder er en rigtig god forretning for virksomheder. Både med hensyn til effektivitet og det, at kunden får en god oplevelse. Med GDPR er der sat fokus på, at når der kommunikeres digitalt, så er det vigtigt at kigge på indholdet i kommunikationen. Og specielt personfølsomme oplysninger, de skal behandles nænsomt og sikkert. Flere og flere virksomheder oplever derfor, at de må finde alternativer til e-mail, og her er sikker dialog via e-Boks en helt oplagt løsning. Kommunikationen sker sikkert, det sker i et miljø, som kunderne har tillid til, og det kan ske med samme hastighed som en e-mail. Sikker dialog understøtter både virksomhedens ønske om at kunne anmode kunder om at fremsende oplysninger eller filer, men også at virksomheden kan tilbyde kunderne en adgang til at skrive uopfordret til virksomheden. Dette kommer jeg nærmere ind på senere. Vi har fremhævet nogle eksempler på brug af sikker dialog i forskellige brancher. Med disse eksempler er kun et udpluk. Jeg er sikker på, at I i jeres virksomhed også har en lang række situationer, hvor kunder skal kunne indsende oplysninger eller filer til jer på en sikker måde. Summa summarum er, at sikker dialog kan benyttes i mange forskellige sammenhænge. Lige fra HR-afdelingen med interne medarbejderoplysninger til kundevendte funktioner. Jeg gennemgår nu den oplevelse, som jeres kunder får ved brug af sikker dialog i e-Boks. Fælles for alle mulighederne, som man gennemgår, er, at de data, som kunderne sender til jer via e-Boks, leveres sikkert og krypteret i struktureret format. Det gør det muligt for jer at automatisere processerne, således I kan undgå at bruge manuelle ressourcer. Sikker dialog i e-Boks kan bruges, hvor det er enten af jer som virksomhed, som ønsker, at kunden skal kunne besvare et dokument, eller I fremsender formularer eller skemaer, som kunden skal udfylde. Det kalder vi virksomhedsinitieret dialog. Den anden mulighed er, at I gør det muligt for kunderne at skrive til jer direkte fra e-Boks, uden at I har sendt et dokument først. Det kalder vi brugerinitieret dialog. Og vi tager det sidste først. I kan gøre det muligt
for jeres kunder at skrive en besked til jer direkte via e-boks, eventuelt med vedhæftede filer, altså meget tæt på, at kunderne sender en e-mail til jer. I kan opsætte flere postkasser i e-boks, som passer til de funktioner, som I ønsker at digitalisere. For eksempel en postkasse til kundeservice vedrørende brugsmæssige spørgsmål for kunderne, en postkasse til økonomiafdelingen vedrørende fakturaspørgsmål, eller en postkasse til medarbejdere, hvor det er HR-afdelingen, som modtager data. En metode til, at kunder nemt kan skrive til jer via e-boks, er, at I indsætter et link på jeres hjemmeside, som dirigerer kunden over til e-boks. Efter at logge ind med NemID, kan kunden skrive sin besked og eventuelt vedhæfte filer. Funktionen kendes især fra bankerne, hvor vi som bankkunder logger os på e-boks, og her kan skrive og sende filer til vores rådgiver. En anden metode er, at kunden bruger funktionen Skriv ny post i e-boks. Igen kan kunden her skrive sin besked og eventuelt vedhæfte filer. Med brugerinitieret dialog opnår I altså en sikring af, at data flyder sikkert mellem jer og kunden, samtidig med, at kunden har nem adgang til at henvende sig til jer, f.eks. via sin e-boks-app. Og nu til virksomhedsinitieret dialog. Altså, hvor I som virksomhed har sendt et dokument til kundens e-boks, som enten er besvarbart, eller som er et skema eller en formular, som kunden kan udfylde. Her vises muligheden for at besvare et dokument i e-boks. Det er den røde boks, og når kunden klikker på denne, vil hun blive præsenteret for det skema eller den formular, som I som virksomhed har valgt. Her er et eksempel på en formular, som kunden kan udfylde direkte i e-boks. Her kan I også se, hvilke datafelter det er muligt at indsætte i formularer og skemaer. Det skal understreges, at e-boks endnu ikke understøtter dynamiske formularer, men det forventes, at muligheden kommer på et senere tidspunkt. Som nævnt tidligere modtager I som virksomhed alle data via en sikker og krypteret forbindelse, og alle data er struktureret, således I kan automatisere processerne. Her vises, at kunden også har overblik over dialoger med jer via sin egen e-boks. I vil derfor altid kunne henvise kunden til sin egen e-boks, hvis der er spørgsmål om, hvilke data, der er indtastet. Det skal pointeres, at det er jer som virksomhed, som selv bestemmer, hvordan formularer eller skemaer skal se ud, og I er dermed i kontrol med, hvilke oplysninger, der kan indtastes. Sidste brugerscenarie, jeg vil omtale, er den såkaldte åbningskvittering. Åbningskvittering kan benyttes, hvis I som virksomhed ønsker at vide, om kunden har åbnet det dokument, som I har sendt. Når kunden klikker på dokumentet i e-boks for at læse det, dukker denne dialogboks op, og kunden skal tage stilling til, om hun tillader, at I som virksomhed modtager besked om åbningen. Hvis kunden klikker på luk, så kan dokumentet ikke åbnes. Hvis kunden klikker på accepter, modtager I besked om dette, og har dermed viden om, at kunden har åbnet dokumentet. Hvis I ønsker at tilbyde jeres kunder en sikker og troværdig kanal til digital kommunikation, så er sikker dialog i e-boks helt klart en stærk løsning. For det første sikrer I jer, at det er den rigtige person, som I kommunikerer med. Derudover sikrer I jer, at data flyder via en sikker og krypteret forbindelse, hvorfor også personfølsomme data kan udveksles via denne kanal. Og flertallet af jeres kunder vil helt sikkert føle sig trygge og sikre, når I benytter e-boks. Det viser undersøgelser, som e-boks har gennemført. Efter vores bedste overbevisning er der ingen grund til at vente med at bruge sikker dialog i e-boks via NetShare. Det er bare om at komme i gang. Tak for jeres nysgerrighed og opmærksomhed. Jeg glæder mig til at tale med jer om jeres udfordringer og hvordan vi sammen kan få disse løst via NetShare og e-boks.